i rette sætte journalisterne og sige, ja, vi spiller altså ikke helt angrebsfodbold, som de har gjort, I må kalde os hvad I vil. Synes du, Holland spiller lige så attraktivt og flot, som de har gjort? Ja, altså, jeg nu, altså den tid, vi har nu, så gør de. Det er klart, at de har ikke bolden så meget, som de er vant til at se, at de har. De ligger lidt mere kontra og bruger de hurtige spillere, men når de først angriber, så er der jo fart.